det dækker over jordens opbygning, og det dækker over tektoniske plader, og det dækker over struktur, den indre struktur. Så dækker det over, hvordan klimaet er skruet sammen på jorden, hvordan vejrsystemer fungerer, og global opvarmning, hvad det handler om, og hvordan de her effekter, hvordan det kommer til os, og hvad der egentlig påvirker os. Hvad der ligger bagved. Så det går helt op for det astronomiske plan, så også helt ned til lokalplanet, hvor vi også skal lære om det mere sådan klimaet på sådan lokalplan, hvordan vandcyklusen fungerer for esken, og hvordan vejr og vandløb og sådan noget, det hænger sammen. Og det skal alt sammen bindes op i en stor knude, hvor vi lærer om, hvordan vi får energi ud af det her. Bæredygtige udvikling og den slags, hvordan det passer ind i et stort globalt samfund. Geovidenskab, det handler lidt om studiet af naturen, af hvordan vi har det rundt omkring os, og hvordan miljøet hænger sammen, hvordan hænger vores jord sammen. Det handler meget om ting, der sker på jorden. Og så studerer vi også på, hvordan, ikke bare hvordan det er inde i teorilokalet, vi kommer også meget ud og ser det. Altså vi kommer ud og prøver at mærke på det, og hvordan det egentlig hænger sammen. Så det handler om, at vi har fysik og naturgeografi på B-niveau, slået sammen til geoscience på A-niveau. Og det betyder, at vi ligesom har lidt mere specificeret fag, som vi ligesom bedre kan gå frem med, frem for at vi bare har matematik og fysik, som rigtig, rigtig mange har, og det er meget bredt. Så er vi nu lidt mere specielle, fordi vi har en lidt mere speciel, og der er ikke særlig mange, der har den studieretning. Altså jeg synes, en af de gode ting er, at vi kommer lidt mere ud i felten end nogle af de andre. Man kan ligesom mere se, og man tænker, geoscience, hvad kan det bruges til? Okay, det handler noget om, at vi skal gå ud og kigge på nogle ting, vi skal måske kigge på nogle vulkaner, eller nu skal vi for eksempel på studietur til Island. Vi har lige været på Møn, hvor vi også kiggede på en masse ting, men på Island, der skal vi op og kigge på måske nogle vulkaner. Hvordan har gletsjeren været der? Her omkring rundt om Hillerød, hvor vores skole ligger, der ligger også en masse gletsjerlandskaber, som man kan gå ud og kigge på. Fremfor hvis man står med matematik og fysik, så står man lidt, hvad skal man lave? Det er jo ikke rigtig noget specifikt. Matematik og fysik, det dækker over en rigtig, rigtig mange ting. Så man har ikke nogen specifikke steder at tage hen. De tager måske til et bryggeri. Det skal vi også op og kigge på, fordi vi stadig har matematik og fysik. Men vi har ligesom nogle mere specifikke ting, vi kan kigge på. Så derfor synes jeg, det er meget godt at vælge geoscience, fordi i stedet for, at man bare går på det almene gymnasium, altså STX, hvor man har en almen studieretning, så vælger man at gå på HTX, hvor det er lidt anderledes, og så vælger man også en studieretning, der er lidt mere specifik. Det er noget unikt. Altså, det er noget anderledes. Man vælger ligesom en vej at gå. Man skal også gøre det, hvis man interesserer sig for sådan nogle ting i forvejen. Hvis man gerne vil prøve matematik og fysik lidt mere præget og lidt mere i praksis. Det handler meget om, at fysikken bliver meget mere målrettet, kan man sige. Den er målrettet, fordi den bliver blandet sammen med naturgeografi, så bliver den målrettet mod en specifik vej. Så det handler meget om, at det er naturen, hvordan hænger den sammen, og hvordan hænger jorden sammen.